Hej og velkommen til vores gennemgang af shopsystemet. Mit navn er Lars. Vi skal se på basisfunktionaliteten i shoppen og gøre os bekendt med, hvor vi finder de forskellige ting inde i shoppens administration. Vi kommer til at gennemgå menupunkter, kontooplysninger, design, sider og landingssider, generering af tekster med AI, produkter herunder varianter og produktkategorier, fragt, betaling og ordrebehandling. Vi starter med at se nærmere på menupunkter inde i shoppen. Det første vi kan se, når vi kommer ind, det er, at vi har noget information i midten. Vi har en guide, der kan hjælpe os i gang, når det er en ny shop. Og så har vi nogle rapporter her, som på et tidspunkt kommer til at få noget salgsstatistik. Og så er der nogle udgivelsesnoter og produktnyheder ned ad siden her. Over til venstre har vi vores navigationsmenu. Og den er inddelt således, at de menupunkter, vi har behov for, når vi er gået live, altså når vi er gået i produktion med shoppen, at de er lige ved hånden. Og det er derfor inddelingen ser sådan ud, som den gør herovre. Jeg vender lige tilbage til menupunkterne lige om lidt. Så har vi en knap i toppen. Hvis vi klikker på den, så kommer vi ud og ser shoppens forside, butiksfronten. Og så har vi et søgefelt, hvor vi kan søge på alt, hvad hjertet begærer. Lad os søge på leveringslande. Og så kan vi se, at vi både får sider op i shoppen, som vedrører leveringslande, men vi får også handlinger op. Det vil sige, at vi kan gå direkte ind og oprette et leveringsland her, hvis vi vil det. Så er der noget, I er i tvivl om, så kan I altid bruge søgefeltet, hvis I ikke kan huske, hvor det ligger inde i menustrukturen herovre. Så har vi vores hjælpeknap her, som gør, at vi kommer ud til vores hjælpeunivers, hvor vi har alle vores hjælpeartikler. Og så har vi vores brugermenu herovre, hvor vi kan gå ind og rette vores brugeroplysninger og sproget i administrationen osv. I venstremenuen der har vi hjem-menupunktet, som bringer os til den side, vi står på allerede. Så har vi vores ordrebehandling, vores produkter, varianter og produktkategorier, vores kunder, og det er både B2C og B2B-kunder og kundegrupper. Så har vi vores rapporter, hvor vi kan se salgsstatistik og søgehistorik i shoppen. Under apps har vi mulighed for at tilkøbe funktionalitet til shoppen. Og under indstillinger der kan vi oprette leveringslande, valuta osv. Så har vi menuen webshop, og herunder kommer vi ind til vores designs, vores indholdssider, og så har vi links til sociale medier og vores filarkiv, hvor alle billeder osv. de ligger i shoppen. Og så har vi noget, der hedder prisportaler forneden, og det handler om at kunne tilmelde sine produkter til andre sites ude på nettet, f.eks. Google Shopping eller på Facebook, og så kan de trække data ud af shoppen og vise det på deres side. Nu skal vi se på, hvordan man opsætter sine kontooplysninger. Og kontooplysninger, det er altså jeres adresse- og virksomhedsoplysninger, og det er også de e-mails, I bruger, når I udsender ordrebekræftelser og fakturer fra shoppen. Vi starter med at gå ind under indstillinger og kontooplysninger. Og så kan vi se her, at vi har mulighed for at indtaste vores CVR-nummer for automatisk at udfylde den her formular, men vi kan også selv indtaste dataene. Jeg starter med at skrive webshoppens navn her. Webshoppens navn det bliver brugt alle steder på shoppen. Også på produktsider, og det bliver også brugt som logo, indtil vi får indsat en logofil. Så det er altså det navn, der kommer til at gennemgå også i søgeresultater. Og derfor er vi allerede nu i gang med at lave det, der hedder søgemaskineoptimering. Altså vi putter noget tekst ind i shoppen, og det er automatisk noget, der kommer til at have en indflydelse på vores søgeresultater ude på nettet. Så vi udfylder vores oplysninger herinde. Og så er det vigtigt, når vi kommer over til højre kolonne her, hvor vi har kontaktoplysningerne, at vi bemærker e-mailfelterne her. Det nederste felt, det er den e-mail, der bliver brugt, når shoppen den sender en ordrebekræftelse eller faktura til kunden med videre. Altså alle de her status-e-mails, som der kan blive sendt ud fra shoppen, når man skifter ordrestatus, det kommer fra den e-mail, der står her. Så her er det altså ikke nok at indsætte en Gmail-konto eller en Hotmail-konto, en af de her gratis konti. De vil ikke fungere. Der vil mails lande i spam ved modtageren, fordi at det er konti, som ikke godkender shoppens mailserver som afsender. Derfor skal I sørge for at have en e-mail, der er på shoppens domæne, eller hvis I har en e-mail i forvejen, så skal I i hvert fald sørge for, at shoppen er godkendt til at sende på vegne af den e-mail. Og det er altså noget, vi kan hjælpe jer med, hvis det er. Jeg gemmer mine ændringer, og hvis vi prøver at gå ud og se på butiksfronten, så kan vi se, at vores navn er kommet på, min webshop. Senere der skal jeg nok vise jer, hvordan man sætter et logo ind her. Kigger vi ned i bunden af siden, så har vi vores adresseoplysninger. Går vi i navigationsmenuen, som i det her design ligger herude til siden. Det er forskelligt alt efter, hvad for et design I har, hvor den er. Og går ind under information og kontakt, så kan vi se, at der er adresseoplysninger her igen. Så skal vi se på, hvordan man sætter et design på shoppen.
Vi klikker på Webshop og Design. Og så har vi altså vores aktive design liggende øverst på siden her. Vi har også nogle forslag til andre designs nederst på siden. Og så har vi noget, der hedder Besøg Design Store herovre til højre. Det aktive design, det kan vi se ved at klikke op i toppen, som vi har gjort tidligere. Men vi kan også klikke på øjeikonet hernede. Og det er især brugbart, hvis vi har nogle inaktive designs liggende, som vi arbejder på. Så kan vi kigge på dem uden at aktivere dem på shoppen. Det er jo sådan, at det aktive design det ligger øverst, og når vi får nogle inaktive design, så kommer de til at ligge hernede i bunden i stedet for de forslag, der er her. Lad os gå ind i Design Store og se, hvad der er at kigge på her. Design Store er opdelt således, at der er gratis designs, og så er der premium designs. Og premium designs, de koster noget. Vi kan se her, Simple er et gratis design. Det er det, der er sat på shop demoer som standard. Det er også det, vi har på vores shop lige nu. Og så har vi noget, der hedder Chicago herovre. Det koster en pris. Og scroller vi ned over siden her, så kan vi jo så se de forskellige designs, og om de er gratis, eller om der er en pris vedhæftet. Og premium designs, altså forskellen på de to typer, det er, at premium designs har noget mere funktionalitet. Men det er ikke fordi, det er et bedre design som sådan. Det er et spørgsmål om æstetik, og hvad jeres ønsker er for det pågældende design. Men inden I køber et design, så kan I vælge at se en demo ved at klikke på Se demo. Så kommer vi ud, og så har vi indsat nogle prøvetekster her, og prøvebilleder osv. Så kan man få en idé om, hvordan det tager sig ud i designet. En anden mulighed det er at se indholdet i jeres webshop på det pågældende design. Så i stedet for at klikke på Se demo, så kan vi klikke på detaljer og forhåndsvisning. Og så får vi faktisk en forhåndsvisning op med vores eget indhold. Og nu har vi jo ikke noget på den her shop, fordi det er en ny shop, og der er kun de her demobilleder, som ikke er så spændende. Men når shoppen den er blevet fyldt op med ting, så kan I altså gå ind og gøre det her, og så får I en idé om, hvordan ser mit indhold ud på et bestemt design. I kan også læse lidt om designet herovre. Der er også et link til designmanualen, hvor der står nogle flere oplysninger. Når man så har besluttet sig, så kan man trykke på tilføj her. Og så bliver det tilføjet i oversigten og ligger hernede i bunden. Så det nye design, vi har lagt ind, det er altså ikke aktiveret på shoppen, hvis vi går ud og siger, se min webshop. Så er det stadigvæk det design, vi så før. Hvis vi vil se det nye, jamen så kan vi klikke på øjeikonet hernede. Og så får vi faktisk det nye design at se. Men vi kan også se, at det ikke er aktiveret på shoppen, fordi vi har det her felt nede i bunden, hvor der står afslut preview. Og hvis jeg klikker på det, så går vi altså tilbage og ser shoppen med det design, man rent faktisk har. Så det er det smarte ved at bruge øjeikonet, som I kan se. Altså man starter et preview, en forhåndsvisning. Man skifter ikke designet. Man har en forhåndsvisning, som man kan gå ned og afslutte. Hvis jeg gerne vil skifte til designet derimod, så kan jeg klikke på handlinger og sige skift design. Og så går jeg bare ned og vælger det design, jeg vil skifte til, og så er det det, der ligger som aktivt design. Og så kan jeg altså sige se din webshop, og så er det det design, der er på shoppen. Hvis jeg vil skifte tilbage til det design, jeg havde før, så kan jeg bare skifte design igen, og så er jeg tilbage. Hvis jeg vil slette et design, så skal det være et inaktivt design. Jeg kan ikke slette det design, der er aktivt, fordi det er jo det, der bliver brugt lige nu. Hvis jeg klikker på handlinger på det inaktive design og klikker på fjern, så har jeg altså mulighed for at slette det her. Og for en sikkerheds skyld skal man lige skrive den tekst her, delete i feltet, så man ikke kommer til at slette noget ved en fejl. Det kan godt være, at man har lavet en hel masse arbejde på et design, eller få en designpartner til at lave en masse ændringer. Når man nu har et design, man tænker, man vil arbejde videre på, jamen, så kan man gå ind og tilpasse det. Og der har vi en knap, der hedder tilpas her, og der kan vi altså allerede se nu, at vi har nogle funktioner herovre til venstre, og så har vi en forhåndsvisning til højre. Det minder lidt om det, vi så i Design Store, hvor vi kan få en forhåndsvisning af vores indhold på et design. Det første menupunkt, der har vi nogle temaer, og de ændringer, jeg laver nu og her, de bliver ikke publiceret ude på min side, altså ude på webshoppen, før jeg klikker på publicere op i højre hjørne. Så man kan altså sidde herinde og eksperimentere med tingene, uden at ændringerne sker live. Igen, det kan man også gøre på et deaktiveret, altså et inaktivt design, hvis man vil det. Så har man slet ikke mulighed for at publicere det på den live shop. Og det er en god idé, når man er online, altså gået live, at man arbejder på et inaktivt tema, så man ikke kommer til at ændre ting, imens kunderne de er ude på shoppen. Og hver design har altså nogle temaer, nogle farvesammensætninger, som man kan sidde og vælge imellem, men man kan også sætte sin egen farve op, som vi kan se her. Så det er altså muligt også at gå ind her, klikke på et ikon, og så sætte en farvekode ind, eller vælge farven via paletten her.
Under grafik og skrifttyper, der har vi mulighed for at gå ind og sætte vores logo ind på designet. Og lige nu står typen til at være tekst. Den kan vi ændre til grafik. Og så forventer shoppen, at vi leverer et billede, en billedfil. Så vi siger gennemse, og jeg har allerede klargjort en logofil her, som vi lægger på. Og hvis jeg publicerer nu, og går ud og ser vores design, så kan vi se, at logoet er kommet på heroppe. Går vi tilbage igen, så kan vi se, at vi også har et felt her, der hedder logografik til e-mail og pdf. Og det er altså delt op i 2 sektioner, fordi at man har ikke samme mulighed for i en e-mail at formatere, altså at lave opsætningen af indholdet, som man kan gøre det ude på en webshop. Så hvis jeg har et stort logo på min webshop og bruger det samme logo til min e-mail, så vil det blive kæmpestort inde i e-mailen. Og det er vi ikke så interesseret i. Så derfor er det delt op i 2 sektioner, så vi har mulighed for at sætte en mindre billedfil ind til vores e-mails. Og det har jeg forberedt her og sat ind. Og så skal jeg lige huske at publicere igen for at gemme ændringerne. Jeg skal nok vise jer, hvordan det ser ud, når vi kommer til at lave en ordre, og der bliver sendt en ordrebekræftelse osv. Vi har også mulighed for at ændre vores skrifttyper hernede. Så har vi noget, der hedder indstillinger, og her er altså mulighed for at gå ind og slå forskellige ting til og fra. Og det er noget, I kan læse noget mere om i vores hjælpeunivers. Altså via hjælpeknappen, som I så i første kapitel omkring menupunkter. Unikke salgsargumenter er noget, der normalt kun findes på premium designs, og noget, man skal tilkøbe, hvis man har et gratis design. Men lige det her simple design, det har det faktisk allerede på forhånd. Jeg kan lige vise jer, hvad det er. Hvis vi går ud og ser shoppen her, så i toppen har jeg sat 1-2 dages levering, gratis fragt og personlig kundeservice. Altså de punkter, der er heroppe, det kalder man USP'er, eller Unique Selling Points, som det står for, unikke salgsargumenter. Og det er dem, I har mulighed for at gå ind og styre under tilpas. I har mulighed for at slå dem til og fra, der kan være op til 4 stykker, og I har mulighed for at vælge, hvad for et ikon, der skal bruges til dem. Og så har I selvfølgelig mulighed for at sætte teksten også. Og hvis jeg kan prøve at gå tilbage her, så har vi under menuen handlinger noget, der hedder design-specifikke tekster. Og det er altså her, jeg kan sætte mine tekster på de her unique selling points. Og der er nogle forskellige felter her. Jeg kan også putte links ind, så man kan klikke på dem og komme ind til en side, for eksempel. Det bestemmer I selv. Det er bare så, I kan se, hvordan det fungerer. Lige så snart, at et design det har nogle tekstfelter, som går ud over det, der er indbygget i shoppen, som hører til designet, så vil de være at finde under design-specifikke tekster. Havde jeg nu haft flere sproglag, for eksempel på svensk eller norsk med videre, så vil jeg også have de tekster herinde. Så vil jeg lige pludselig kunne se, at jeg kunne vælge mellem dansk, svensk og norsk heroppe i toppen, og så sætte mine oversættelser ind, som det nu passer. Hvis vi går tilbage til designoversigten igen her, så har vi nogle andre ting under handlinger også. Vi kan se, at vi kan omdøbe vores design. Vi har et link til designmanualen, og så har vi mulighed for at lave en dublet af designet. Det vil sige, at vi kan lave en kopi af designet og kalde den version 2, og så sidde og arbejde på den, og så aktivere den, når vi er klar til det. Nu skal vi se på sider i shoppen, og sider det er alle de sider, som ikke er en produktside, som ikke er en produktkategori. Det er sådan noget som handelsbetingelserne og jeres kontaktside om os, og de sider, I selv kan oprette med noget indhold, som I helt selv bestemmer. Vi finder sider under webshop og sider. Og så kan vi se det hierarki, vi har her. Det er det, der svarer til, hvis vi går ud på webshoppen, og så går op i menuen her til højre, så kan vi se det hierarki, der er her. Det svarer til rækkefølgen herinde. Hvis vi vil ændre i rækkefølgen, så kan vi trække i de her menupunkter og flytte dem rundt. Hvis jeg går ud igen og kigger på shoppen, så kan vi se, at nu har jeg flyttet menupunkterne rundt. Hvis jeg folder et menupunkt ud, så kan jeg se, at jeg har mine undersider her. Så vi har altså menupunkterne med nogle sider indeni. Og går vi ud i menuen igen og kigger på information, så kan vi folde menuen ud, og så kan vi se, at her har vi vores sider. Klikker jeg på om os for eksempel, så får vi den her om os side op. Går jeg tilbage i menuen og klikker på handelsbetingelser, så får vi siden op med vores standard handelsbetingelser, som I øvrigt kan bruge på jeres shop. Igen, handelsbetingelserne ligger herinde, så hvis jeg vil redigere siden, så klikker jeg bare på den, og så kommer jeg herind. Jeg kan gå tilbage ved at klikke på sider heroppe. Hvis jeg vil sortere i mine sider, så kan jeg trække i dem her,
og så bliver de altså sorteret ude i menuen derude. Vi kan også se, at der er forskellige typer af sider. Handelsbetingelser, det er typen tekst, hvor kontaktsiden, det er typen kontakt. Hvis jeg går op under hjem, så ligger vores forside her. Og den er lidt speciel i forhold til de andre sider, fordi forsiden den skal altid ligge øverst i det her hierarki. Fordi den side, der er øverst herinde, både menupunktet og siden, det er den, der bliver brugt som forside på jeres webshop. Så hvis jeg gik hen og flyttede den ned og satte noget andet op, så ville jeg jo altså lige pludselig få jeres side som forside. Og forsiden den er samtidig speciel i og med, at den tilføjer nogle ting. Lad os prøve at gå ud og kigge her. Så har vi nogle produktkategorier, vi har vores forsideindhold, og så har vi vores forsideprodukter. Altså det er noget, der er unikt for forsiden, at den tilføjer nogle produkter og nogle forsidekategorier her, som andre sider ikke gør. Andre sider kan godt have et billedbanner i toppen her, men de kan altså ikke have de her kategorier, der bliver sat ind automatisk. Så på den måde er forsiden lidt speciel. Hvis vi tager vores sider igen hernede under information, så kan vi se, at der er forskellige sidetyper. Sidetypen tekst, det er den mest normale sidetype. Det er den, I typisk vil oprette, hvis I skal bruge en ny side. Hvis I vil forklare om et eller andet på jeres shop, så opretter man typisk sidetypen tekst. Vi kan se om os, det er en sidetype tekst, og der er altså et tekstfelt her, og vi kan redigere teksten. Jeg skal nok vise jer lidt mere om det lige om lidt. Men vi kan også se, at kontaktsiden det er faktisk typen kontakt, og det betyder, at det er en kontaktformular i stedet for. Vi kan stadigvæk sætte noget tekst ind her, men når man ser siden, og vi har også nogle indstillinger her for selve kontaktinformationen, hvis jeg ser siden, og det kan jeg gøre ved at klikke på øjeikonet herover, så kan vi jo se, at det er en formular. Så på den måde er den lidt speciel i forhold til en normal tekstside. Udover sidetypen, så kan vi så se, om den er synlig, og vi kan se, hvornår den er blevet ændret. Og så har vi også det her øjeikon igen, som vi kan se her. Hvis vi vil gå direkte ud og se en bestemt side, så kan vi altså klikke på øjeikonet, og så rører vi direkte ud på butiksfronten. De 3 punkter herovre til højre, det er vores menu for den enkelte side, så vi har altså mulighed for at oprette en side, som ligger som underside til den her side. Vi kan redigere siden, duplikere den og slette siden. Hvis jeg vil oprette en side i selve menupunktet, så kan jeg gøre det op på den knap, vi ser heroppe. Opret side. Og i det her tilfælde vil jeg vælge sidetypen tekst, men vi kan se, at der er en hel masse andre sidetyper herinde, og det er altså afhængigt af den abonnementspakke, som I har. Så en mindre abonnementspakke har færre sidetyper end den helt store, og nu er det her så en shop-demo, så er åbnet for alle sidetyper i den. Men den, man oftest vil bruge, det er sidetypen tekst. Sektionen synlighed benyttes til at skjule sider helt eller delvist. Der er en række forskellige indstillinger til rådighed herinde. Det er dog vigtigt, at vi ikke sætter vores forside til at være usynlig, da vores webshop i så fald ikke vil fungere længere. Husk også, at sider med tiden kan blive populære ude på søgemaskinerne, altså komme til at ligge højt placeret ude i søgeresultaterne. Derfor skal vi være varsomme med at skjule sider eller slette sider, som potentielt kan generere salg på shoppen, fordi kunderne kommer ind via de pågældende sider. Det gælder også for produkter og produktkategorier. Selve indholdet på sådan en side her, det kommer fra jeres sideindhold, hvor I kan sætte tekster, billeder og videoer ind. Men det kommer også fra jeres titel og jeres overskrift, og så har vi også billedelementet, som vi så på forsiden, der lå et billedbanner i toppen. Og så har vi noget nederst, der hedder søgemaskineoptimering. Og vi kan faktisk ikke tale om at putte indhold på en side eller et produkt eller en produktkategori, uden at tale om søgemaskineoptimering. Så snart I putter noget tekst på en side, så bliver det eksponeret for de her søgemaskiner, som læser indholdet og bruger det til at indsætte jeres side i søgeresultaterne. Så når folk de søger på et eller andet produkt med videre på internettet, så vil I gerne have, at jeres side den kommer op og ligger i søgeresultaterne. Og det er delvist baseret på kvaliteten af det indhold, I putter på jeres sider. Sektionen søgemaskineoptimering er vigtig at kende fra starten, når vi opretter vores tekster. Det gælder både for sider, produktkategorier og produkter. Og det skyldes, at SEO-beskrivelsen, som den også kaldes, i samspil med de øvrige tekster på siden er afgørende for placeringen på søgemaskinerne. Så vi skal sørge for at udfylde både sideindhold og SEO-beskrivelsen. Fordelen ved at have en ekstra beskrivelse på siden er, at vi har mulighed for at tilføje andre søgeord, som vi ellers var nødt til at undlade fra vores indhold, for ikke at gentage os selv for meget. Hvis vi vil vide mere om søgemaskineoptimering, så har vi en dedikeret artikel med videoer til det.
i vores hjælpeunivers, og der kan I altså høre mere om begreberne, se hvor indsætter man tingene, og så videre, hvordan fungerer det. Så i den her video, det er ikke fordi, vi kommer til at gå dybt i en søgemaskineoptimering, jeg vil bare nævne det i den her sammenhæng. Lige så snart vi sætter noget tekst ind her, så skal vi altså også sørge for at håndtere de felter, der er hernede. Men til at se vores video omkring søgemaskineoptimering, så kan I få et rigtig godt grundlag til at få de ting på plads. Lad os starte med at fylde noget indhold ind. Mit indhold. Min side. Min overskrift. Og så kan vi vælge at indsætte et billedbanner også. Sådan der. Og så gemmer vi vores ændringer. Jeg har mulighed for at se denne her side direkte ved at klikke på øjeikonet heroppe. Jeg kunne også vælge se din webshop-knappen heroppe i toppen, men så kommer jeg ud til forsiden, og så skal jeg gå i navigationsmenuen og over og finde siden. Hvis jeg vil gå direkte til siden, så klikker jeg bare på øjeikonet her og ryger herud. Og nu kan vi så se, at billedbanneret er sat på. Vi har overskriften her, og så har vi indholdet her. Og det er selvfølgelig ikke så meget at se på nu, for det er så lidt, jeg har sat ind. Selve titlen, hvis vi lige går tilbage en gang, titlen, som vi kan se her, den er også at finde herude, men den er at finde op i fanebladet øverst. Så hvis vi kigger heroppe i toppen, så kan vi se, at der står min side heroppe. Og så kan vi også se, at webshoppens navn er tilføjet automatisk her ved siden af. Samtidig så skal det siges, at den titel, der står heroppe, det er også den, der bliver vist i søgeresultaterne på søgemaskinerne. Så det kan godt være, at den ser lille ud heroppe og ubetydelig, men den indgår i jeres søgemaskineoptimering, og så indgår den altså også i søgeresultaterne. Lad os bruge forsiden som eksempel til at formatere vores indhold. Jeg går ind under forsiden, og så har vi noget tekst stående herinde. Hvis jeg nu gerne vil have noget billede sammen med min tekst, så kunne jeg godt bare sætte billedet ind her. Ny linje, og så putte et billede ind. Lad os prøve at gøre det. Så har vi det her billede, sætter det ind, og så siger jeg gem. Og vi kan se, at billedet det er ret stort. Nu gemmer jeg, og så går jeg ud og ser forsiden her. Og så kan vi se, at vi har teksten og billedet stående her. Men billedet det er kæmpe stort. Og det vil også betyde, at hvis jeg ser det her på en mobiltelefon eller en tablet, så vil billedet stadigvæk være stort. Det vil faktisk være så stort, at det vil gå ud over siden på skærmen. Så det er ikke hensigtsmæssigt at gøre sådan her. I stedet for så har vi et værktøj til det formål. Hvis vi går ind og sletter billedet igen, så kan jeg i stedet klikke på skabeloner. Sæt 2 kolonner ind, sætter jeg min tekst ind her. Klikker i den næste kolonne og sætter billedet ind her. Og nu kan vi se, at der er styring på indholdet. Jeg klikker på gem, og så går vi ellers ud på forsiden for at se resultatet. Og nu kan vi se, at tingene de står side om side herude. Et andet lille tip til visning af ting på mobil og tablet, det kan I f.eks. gøre ind under design og tilpas. Der har vi jo den her forhåndsvisning. Og oppe i toppen af den, der kan vi vælge imellem, om det skal være desktop, tablet eller mobiltelefon. Hvis jeg klikker herover for eksempel, så er det mobilvisning, så kan jeg scrolle ned og se forsiden, og så kan jeg se, hvordan det her billede og tekst tager sig sammen. Og her på tablet, der kan vi se, der har vi et lidt større område, og så får vi også mulighed for at vise tingene side om side, og på desktop sådan her. Hvis I vil indsætte en video fra YouTube eller Vimeo, så har vi en knap til det heroppe. Der er det bare at indsætte URL'en fra et af de 2 steder her og klikke OK. Så sørger shoppen for at generere den kode, der skal sættes rundt om videoen. En anden ting, det er indsætning af links. Hvis jeg vil linke til et PDF-dokument, det kan jo godt være, at vi har en brugsanvisning eller noget liggende i shoppen, som kunderne de skal kunne downloade. Jamen så skriver jeg min tekst, klikker på link-ikonet herover, og så kan jeg vælge at klikke på gennemse, og så kommer jeg ind igen i vores filarkiv fra tidligere, og så har jeg altså mulighed for at vælge mit dokument og trykke OK her. Og så er dokumentet altså klar til at blive linket til her. Hvis jeg gemmer siden og går ud og viser den, så kan vi nu se, at jeg har mit link her. Nu har vi noget indhold på vores forside, men vi mangler stadigvæk at ændre vores banner i toppen. Man kan selvfølgelig helt undlade at have et banner, hvis man vil det, men det er en god idé at kende de muligheder, der er. Hvis jeg klikker på redigere, så kan vi se, at det er muligt at indsætte et link på vores banner. Vi kan tilføje et synlighedsinterval, og vi kan også sætte noget tekst på banneret. Og det vil sige, at jeg kan faktisk lave et banner, der lægger op til, at jeg har en kampagne på et tidspunkt. Det kan være, at jeg har et udsalg, og jeg vil reklamere lidt for det. Men så kan jeg have et topbanner med noget tekst og et link, der linker hen til den produktkategori, hvor mine tilbudsprodukter er.
Så en god idé at arbejde med banner, det giver godt blikfang og så videre på siden. Vi har en artikel i Hjælpeuniverset, hvis I søger på Black Friday, eller bare på udsalg inde i Hjælpeuniverset, så kan I se en artikel omkring, hvordan man kan bruge de her ting til at skabe noget blikfang. Jeg sletter vores demo-banner, og så tilføjer jeg mit eget. Og jeg tilføjer faktisk et mere, så vi har 2. Sådan der. Og så gemmer jeg. Hvis vi prøver at gå ud på forsiden en gang og kigge, så kan vi se, at de 2 banner ligger her, og de skifter sig med mellemrum. Og på den måde skaber de allerede lidt dynamik ude på siden. Intervallet det kan ændres under indstillinger. Vi kan se, at der går 3 sekunder mellem hver skift, og så kan vi vælge, om den skal følge listesortering eller være en tilfældig visning. Og listesortering, der mener man altså den rækkefølge, som banneren ligger i her, fordi det kan man gå ind og skifte. Det kan være, at jeg havde mange flere, så kan jeg sortere i dem. Så vælger man altså, hvad for et banner ser kunderne først, når de kommer ind på siden. Jamen det er det, der ligger øverst. Husk at bruge vores hjælpeunivers, hvis der er noget, I er i tvivl om. Nu har vi netop i forrige kapitel talt om søgemaskineoptimering, og at vi har et kursus til det formål. Så det kan jeg anbefale, at I går ud og gennemgår. Det næste, vi skal kigge på, det er landingssider. En landingsside, det er en produktkategori. Hvis vi går ind under produkter og produktkategorier, så har vi nogle eksempelkategorier her. I starten, i min introduktion, der brugte jeg en produktkategori til at vise de ting, vi skulle gå igennem i dag. I har måske set den, når I har været ude på nettet og besøgt en side. Det kan være til et udsalg som Black Friday med videre, at man får et link i en mail. Det kan være på sociale medier med videre. Og der kommer man hen til en side, hvor alle tilbudene er præsenteret. Og det er en landingsside, altså man lander på en side. Man kan også sige forsiden på webshop med en landingsside. Men vi taler altså om landingssider specifikt i forbindelse med kampagner, ligesom et udsalg. Og der er en produktkategori perfekt til det formål, fordi den har både noget indhold, altså i form af tekst og billeder kan man sætte ind, og så har den også en masse produkter samlet på samme side. Vi finder vores produktkategorier under produkter, produktkategorier. Og så er der en tommelfingerregel, og det er, hvis man skal oprette et produkt, så skal det tilføjes minimum 1 produktkategori. Så det er en god idé at starte med produktoprettelse ved at kigge på produktkategorier først. Og så er der jo det, at en produktkategori den kan ses som en landingsside samtidig. Så på den måde har vi samlet ind til flere begreber i en her, når vi starter med vores produktkategorier. Jeg starter med at klikke på opret produktkategori. Og så er der nogle ting her, der går igen, som vi så på siderne tidligere, og også som kommer til at gå igen på produkterne, når vi kommer til dem bagefter. Produktkategorier er opbygget således, at der er en topbeskrivelse og en bundbeskrivelse. Også det, vi kalder et resume og en beskrivelse. Og så er der altså en titel, som bestemmer navnet på produktkategorien. Vi kan vælge, om produktkategorien skal være en underkategori af en eksisterende kategori her, med den her drop-down box. Og så har vi så også mulighed for at vælge et billede herover, og det skal jeg nok vise jer lige om lidt, hvordan det fungerer. Og så ellers har vi vores sektion til søgemaskineoptimering i bunden her, som vi også kender fra sider, og som vi kommer til at se på produkter. Jeg navngiver min produktkategori. I det her tilfælde kalder jeg den for beklædning, fordi jeg har lyst til at sælge nogle t-shirts ind i den her kategori. Og så vælger jeg et billede til min kategori. Og det har jeg her. Sådan der. Og så for at gøre det her lidt let og hurtigt til at starte med, så kopierer jeg bare lige teksten, der står ind her. Jeg skal nok vise jer lidt senere, hvordan vi kan generere en bedre tekst med AI, kunstig intelligens, som vi kan se, der er en knap til her. Men lad os lige starte med at tage en ting ad gangen. Jeg gemmer. Og nu er vores produktkategori oprettet. Hvis jeg vil se den online, så kan jeg klikke på vis heroppe på øjeikonet, men der er ingen produkter i den lige nu, så den er lidt kedelig at kigge på. Dog kan vi se, at den tekst, jeg lige satte ind, den står her for oven og for neden. Og så produkterne, de vil så være her i midten. Men man kan måske allerede nu få en idé om, at det her det kan gå hen og være en landingsside, hvis man kæler lidt mere for detaljerne. I de 2 beskrivelseskasser, der kan man også sætte billeder og videoer ind. Det vil sige, man kan kredse for de produkter, der er derinde. Man kan lave en helt lille historie, hvis det er det, man har lyst til, og gøre noget ekstra ud af siden. Nu er vores produktkategori sådan set klar til at få tilknyttet nogle produkter. Men jeg vil godt lige vise, hvordan AI-funktionaliteten virker inde i beskrivelserne her på produktkategorierne. Fordi det er sådan, at vi kan få hjælp af kunstig intelligens til at skrive vores tekster herinde. Det gør vi ved at klikke på generer med AI, og så kommer der en lille besked op her med betingelser for at bruge AI, og det kræver, at man godkender det.
Og så har vi ellers en boks her, hvor vi kan skrive nogle nøgleord ind. Og det er de nøgleord, som den her AI-robot, den bruger til at generere teksten ud fra. Lad os sige, at det her det er en kategori, altså nu har jeg kaldt den beklædning, men hvis det nu er tilbud på t-shirts, lad os bare kalde det det. Vi har den her kategori, den fylder vi op med diverse t-shirts, som der skal på udsalg. Så kan vi bruge det i vores nøgleord. Så hvis jeg skriver, nu har jeg skrevet nogle nøgleord ind her, og så har vi et toneleje, vi kan vælge, og der kan man altså prøve sig frem og bruge emoji. Det kan jeg prøve at skrive her. Og det er altså bare, at der bliver indsat nogle ikoner her, som vi kan se lige om lidt her. Nu er der så genereret en tekst, som vi kan bruge på vores landingsside. Og hvis vi er tilfredse med den, så kan vi bare klikke på behold. Hvis vi ikke er det, jamen, så kan vi ændre i vores keywords her, vores nøgleord, og så sige prøv igen. Og så får vi også mulighed for at bladre imellem dem her, men nu siger jeg lige behold til den, og så har vi faktisk en tekst her. I kan læse mere omkring generering af tekster med AI i vores hjælpeunivers. Nu vil jeg bare lige vise, hvordan I kan gøre det. Og det er jo ret hurtigt og enkelt at sætte noget ind her. Og det kan man altså også bruge på produktbeskrivelser senere. Det kommer vi tilbage til. Så langt, så godt. Nu skal vi se på produktoprettelse. Og i den forbindelse, så skal vi huske på den her tommelfingerregel med, at et produkt skal være tilknyttet mindst én produktkategori. Så hvis vi er ved at oprette et produkt, og vi ved, at det skal tilhøre en kategori, som vi endnu ikke har, så skal vi lige ind i produktkategorier og oprette dem først. Det var også det, vi gennemgik i det forrige kapitel. Vi starter med at gå ind under produkter. De demoprodukter, der er herinde, dem kan I bare slette. Og det vil jeg også foreslå, at I gør, frem for at genbruge dem til jeres egne produkter. For der står noget tekst rundt omkring inde i dem, og det har man ikke lyst til, det kommer ud på ens shop, så man får søgeoptimeret på nogle forkerte nøgleord. Vi klikker på opret produkt og angiver en titel her. T-shirt. Og igen, så er vi allerede i gang med søgemaskineoptimering, når vi begynder at putte de ord ind, der bliver brugt i titlen her. Det afhænger jo helt af, hvad for en branche I kommer fra, hvad for nogle nøgleord I vil bruge, og der findes også nogle værktøjer til at finde populære nøgleord med. Igen, se vores søgemaskineoptimeringsartikel i Hjælpeuniverset, hvor der er en video, der gennemgår de her begreber, så I får et godt grundlag for at arbejde med det i shoppen. Jeg udfylder vores titel, og så har jeg ellers noget, der hedder type her, og her kan jeg vælge, om det er bare et normalt produkt. Det kan også være et filsalgsprodukt. Det kan være, at jeg sælger opskrifter som pdf'er, det kan være, at jeg sælger lydbøger eller software med videre. Jamen, så vil det være filer, der er tale om. Jeg kan også oprette et produkt som et gavekort, og der er også nogle andre indstillinger hernede. Og det er alt sammen noget, vi gennemgår i Hjælpeuniverset. Til at starte med her, der tager vi bare et normalt produkt, og så kan vi se, status er aktiv, status ved udsolgt er aktiv. Og det er sat som standard, således at produktet, det vil altid være aktivt i shoppen. Men, som vi kan se hernede, produktet kan købes, selvom det ikke er på lager. Nej, altså man kan altid se produktet, men hvis der er 0 på lager, så kan man ikke putte det i kurven. Men produktet bliver aldrig deaktiveret, og det skyldes igen det her med søgemaskineoptimering. Hvis først et produkt er indekseret på en søgemaskine, og det får en fin placering, så vil man gerne have, at produktet bliver ved med at være tilgængeligt på shoppen. Hvis det lige pludselig ikke er tilgængeligt, altså hvis det ikke er aktivt i en periode, fordi det ikke er på lager, og søgemaskinen kommer forbi og tjekker, så sletter søgemaskinen produktet fra sin indeksering igen. Og så mister man lige pludselig det søgeresultat på søgemaskinen. Så er det bedre at have det aktivt, og så bare sige, at der er 0 på lager, men leveringstiden den er så lang tid. Og det har man altså mulighed for at fastsætte egne leveringstider her, så det kan man gøre under indstillinger, der kan man oprette leveringstider. For eksempel, det kan være, at man har 7-14 dage, hvis det ikke er på lager. Men hvis det er på lager, jamen, så er det måske 2-3 dages levering. Igen, det er noget, man kan læse om i Hjælpeuniverset. Nu berører jeg det bare lige kort her. Lagerantal. Hvis den står i 0, så kan produktet ses, men det kan ikke købes, ifølge den her. Og det er altså en standardindstilling inde i shoppens indstillinger. Vi kan godt ændre det per produkt. Jeg kan godt sige, at det her produkt, der må man faktisk godt kunne købe det, selvom der er 0 på lager. Nu sætter jeg 99 af de her t-shirts på lager. Sådan der. Automatisk lagerstyring, det er slået til som standard i shoppen. Det kan vi slå til og fra på det enkelte produkt. Det betyder bare, at det tal her, det bliver talt ned, hver gang der bliver solgt et produkt. Så har vi en vægt på produktet, og den er vigtig i forhold til vores fragt, fordi fragtberegningen som standard kører på den samlede vægt på ordren. Man kan godt sætte den om til at køre på beløbet, men det er jo sådan, som man normalt beregner det.
Og derfor vil jeg også foreslå, at man taster en vægt ind, også selvom man måske kører med en fast fragt, i tilfælde af, at man en dag går over alligevel og beregner på vægt. Vi siger, at den vejer 350 gram. Og så har vi altså en række andre punkter hernede. Det er ikke alle sammen, vi kommer til at gennemgå nu, men det kan man læse om i Hjælpeuniverset. Det, som er interessant for os lige nu og her, det er det, der hedder fokusområder. Fordi det gør, at vi kan fokusere vores produkt på forsiden, og vi kan fokusere det i indkøbskurven. Og det skal jeg nok lige vise jer om lidt, hvad det gør. Varianter, det vender vi tilbage til om lidt, når vi skal oprette et variantprodukt i stedet for. Den her t-shirt findes jo i virkeligheden nok i flere størrelser, men lige nu lader vi bare som om, den er i én størrelse. Vi går videre til beskrivelse, og der har vi 3 beskrivelsesfelter. Og igen kan vi se, at vi kan generere med AI her. Hvis I vil se, hvordan man genererer med AI, så kan I se det tidligere afsnit, hvor jeg viser kort, hvordan man lige sætter en tekst op med AI. I kan også læse mere om det i vores hjælpeunivers. For eksemplets skyld, der vælger jeg lige her at skrive en simpel tekst ind, så I bare kan se, hvordan de her beskrivelser de ser ud på siden. Her har vi en lang beskrivelse, en kort beskrivelse, og så har vi en listebeskrivelse her. Og det er altså bare eksempeltekster, det er ikke nogen tekster, I skal skrive ind på jeres produkt. Det er bare så, at vi bagefter, når vi kigger på produktet, så kan vi se, hvor de kommer frem henne ude på siden. Men vi går videre, for jeg kan ikke få lov at gemme det her produkt, før jeg har valgt en kategori, og der skal vi have beklædning jo. Vi kan se, at den lyser orange, og der står hovedkategori. Vi kan også se den orange heroppe. Det er, når vi klikker normalt med musen. Hvis det her produkt det skal være i flere kategorier, så kan jeg holde alt-tasten inde, som der står. Og så kan jeg tilføje den til flere kategorier. Og klikker jeg igen, fjerner jeg den igen. Men det er altså synligheden af hovedkategorien, der bestemmer synligheden af produktet her. I det her tilfælde, nu er det beklædning, det er jo sådan en overordnet kategori. Det kunne være, at jeg havde under beklædning havde noget, der hed t-shirts eller sommertøj med videre, som produktet også skulle være tilknyttet. Og i så fald kunne jeg bruge de her sekundære kategorier. Så har vi en pris på produktet. Ved et stykke skal prisen være 399. Vi kan også sætte en vejledende udsalgspris. Det kan være, at den her t-shirt normalt koster 450 ude i byen. Og så har vi en kostpris. Det er jo så vores pris. Det produktet har kostet os i indkøb med alle udgifter. Og det er en pris, der bare er for jer. Det er ikke noget, man kan se udefra, men den bliver brugt i statistikkerne i shoppen, så man kan gå ind og se, hvor mange penge man tjener på sin salg. Altså ens avance, og det står også i bunden på ordren. Så lad os sige, at den har en kostpris på 98 kroner. Stor avance der. Sådan der. Når man gemmer produktet, så får man faktisk mulighed for at lave en prislinje mere, og der kan man gå ind og sætte et andet antal. Så lad mig lige prøve at vise jer det. Jeg gemmer den lige nu. Og så går jeg ind under priser. Nu har vi fået lidt mere frem på siden her. Hvis jeg klikker på plus-ikonet igen her, så kan jeg lave en prislinje mere, og så kan jeg sige, ved 2 styk, jamen der kan det være, at stykprisen skal ændre sig. Det kan også være, at der skal være en rabat. Det kan være, at man får 25% rabat, hvis man køber 2 styk. Gem. Jeg skal nok vise jer om lidt, hvordan produktet ser ud, men vi skal lige have et produktbillede på os, fordi det er den næste faneblad heroppe. Og jeg går ind og vælger en fil, og der har jeg en sort t-shirt der, den tager vi. Sådan der. Og så går vi ind under rettigheder, og her det er sådan set bare, hvem der kan få adgang til at købe det her produkt. Hvis det her nu var en B2B-shop, og vi kun solgte B2B, så kunne jeg vælge at sige, at produktet kun skulle være synligt for kunder med B2B-login. Jeg kunne også have en kundegruppe, der var en kundeklub, for eksempel, hvor jeg havde nogle produkter, som kun var tilgængelige for kunder i kundeklubben. Så på den måde er der muligheder for at differentiere, hvem der skal kunne se hvad. Og det samme gælder også priser. Det skal lige siges, det her både med rettigheder altså det her med forskellige kundegrupper og også priser, der gælder forskellige kundegrupper og kunder, det er afhængigt af abonnementspakken. Fordi det her det er en demo, vi kigger på, så er der åbent for alle funktioner, men det skal I lige være klar over. Hvis der er noget af det her, I har brug for med specielle priser, så skal I lige tjekke, hvilke features, der er tilgængelige for hvilke abonnementspakker. Men som man kan se her, hvis jeg går ind under kundetype, så kan jeg vælge en kundegruppe her, og så kan jeg sige, at det skal kun være B2B for eksempel. I det her tilfælde skal det bare være alle kunder. Og det er selve prisen. Rettighederne, det er hele produktet. Så har vi søgemaskineoptimering igen her, som vi har haft også med sider og produktkategorier. Den ser lidt anderledes ud.
men det er nok det samme funktionalitet. Vi har vores SEO-beskrivelser, som er vigtige, vi får udfyldt, og så har vi vores titel heroppe. Og det er også en ting, som vi understreger i vores mini-kursus omkring søgemaskineoptimering, som I kan se i vores hjælpeunivers. Lige præcis på produkterne, der er vi faktisk interesseret i at overskrive den automatiske titel her, og så tilføje vores egen. Og det er fordi, at søgeresultaterne på søgemaskinen, der er det godt at indikere, at vi har et produkt, der er til salg. Så hvis jeg skriver køb lækker t-shirt i økologisk bomuld her, så har jeg faktisk en titel, der er anderledes fra titlen på produktet. Og det kan jeg vise jer ved at gå ud og sige se online. Her har vi vores titel, vi oprettede først under fanebladet generelt. Men hvis vi går op og kigger på vores faneblad i toppen, så kan vi se her, der står køb lækker t-shirt i økologisk bomuld. Og det er det her med søgemaskineoptimering og få det budskab ud i søgeresultaterne. Når folk de søger på en t-shirt i bomuld, så kigger de ned over siden, og så kan de med det samme sige, køb. Okay, her er der altså tale om, at jeg kan købe noget. Det er ikke nogen, der er ved at review noget med videre. Her er der direkte tale om en webshop, der sælger et produkt. Relaterede produkter. Her har vi mulighed for at gå ind og tilføje andre produkter, som skal vises sammen med det her produkt, hvis vi har nogle produkter, der passer sammen med. Og det er jo fint for at få noget mere salg på shoppen. Vi har også noget, der hedder tilkøbskategorier og prisportaler her, som I kan læse mere om i Hjælpeuniverset. Men så langt, så godt. Nu har vi faktisk gemt vores produkt, og som vi også så før, så kan vi gå ud og se det, og vi kan købe det, og vi kan også se den pris, vi satte op. Er ved et stykke, er det 3,99, ved 2 stykker 2,99. Apropos vores landingsside, altså vores produktkategori, så kan vi se i brødkrummen heroppe, at den ligger her og hedder beklædning. Og hvis jeg klikker på beklædningen en gang, så kan vi se, at produktet nu er kommet ind her. Her har vi vores tekst, vi genererer med AI, og her har vi produktet, og her har vi den resterende tekst, som vi bare satte ind hurtigt. Så nu begynder vores landingsside ligesom at tegne sig her. Hvis vi går et stykke længere ud, altså i produktkataloget, så kan vi også se, at det billede, vi lagde på beklædningskategorien, det er her. Med hensyn til vores produktbeskrivelser, hvis vi går tilbage i produktkategorien, så kan vi se, at der står beskrivelse liste her. Og det var altså den produktbeskrivelse, vi havde fat i tidligere i det tredje beskrivelsesfelt herinde på produktet. Beskrivelse liste, som vi kan se her. Går vi ind på produktet, så kan vi se, at vi har beskrivelse kort liggende her. Det er den, der ligger her. Og scroller vi ned på siden, så har vi beskrivelse lang her. Og det er jo den, der ligger her. Og grunden til, at jeg har kaldt den beskrivelse lang, det er, fordi her er der plads til en lang tekst, som går nedad på siden. Hvorimod den korte beskrivelse, den vil man ikke have, skal fylde alt for meget, fordi købsknappen den kan komme for langt ned på siden i så fald. Så her putter man sådan de vigtigste informationer ind omkring sit produkt. Nu skal vi så se på, hvordan man opretter et produkt med varianter. Og her er der også en tommelfingerregel. Ligesom at vi skal tilknytte et produkt til en produktkategori, så skal de varianter, vi bruger, være oprettet, før vi kan tilknytte dem til et produkt. Og det giver mere mening, når jeg går ind og viser det her. Vi går ind under produkter. Alle. Her har vi vores produktkatalog. Og lad os nu sige, at vi vil oprette en t-shirt igen, men vi har t-shirten i flere farver. Så skal vi bruge det, der hedder varianter. Og varianter, det finder vi under varianttyper. Når man opretter et produkt i en given farve, så i stedet for at skulle ind hver gang og skrive farven på det pågældende produkt, rød, grøn, blå osv., så kan man lige så godt oprette den tekst en gang. Så jeg skriver rød, grøn og blå en gang, og hver gang jeg skal bruge de tekster, jamen, så har jeg dem herinde under varianttyper. Og så giver jeg dem så en titel, så vi kan se, at vi har noget i demoshoppen her, der hedder størrelse, skostørrelse og farver. Hvis jeg klikker på det her forstørrelsesglas, så kan jeg se nogle farver, der er oprettet på forhånd. Og dem kan jeg genbruge nu, hvis jeg vil. Så i det her tilfælde, der har jeg 4 t-shirts, og jeg har en, der er sort, en, der er grå, og en, der er hvid, og en, der er beige. Og jeg kan se her, jeg mangler bare beige her, så jeg går ind og trykker på det grønne plus for at oprette beige. Sådan der. Og jeg kan også tilføje et lille farveikon her, hvis jeg vil det. Det er også muligt at tilføje en fil i stedet for. Det er især, hvis man måske sælger deciderede farver, maling osv. Hvis man har nogle farver, der chancerer, så kan det være, at det er bedre egnet med en lille billedfil, der viser hvordan. Det kommer vi til at se, når vi putter produktet i kurven, så skal jeg nok vise, hvordan de ikoner ser ud. Vi gemmer en gang sådan der, og så er den farve oprettet. Går vi tilbage,
så kan vi også se den i listen her. Så nu er vi sådan set klar til at oprette vores produkt med farverne. Så vi går tilbage til produkter alle, og siger opret produkt. Og så tilføjer vi en titel her. Og fordi det er et variantprodukt, så tilføjer jeg ikke et lagerantal her. Det gør jeg til gengæld på de enkelte varianter, for det kan godt være, at jeg har flere af de sorte på lager, end jeg har det hvide for eksempel. Så det kommer til at blive opdelt senere, når vi sætter varianterne på. Lige nu, der tror shoppen bare stadigvæk, at det er et enkelt produkt, jeg vil oprette, men det ændrer sig lige så snart jeg går ned i bunden og sætter et flueben ved farve her. Havde jeg nu haft størrelse på de her t-shirts også, jamen så ville jeg også skulle sætte flueben i størrelse, men nu holder vi det bare ved en enkelt variant for at gøre det enkelt. Men man kan altså sætte flere varianter på, så man ved sagtens både kunne vælge en size medium og samtidig vælge en farve på sine t-shirts. Jeg går op igen, og så går jeg over til beskrivelse, som vi kender. Så går vi videre til kategorier. Der skal vi vælge en kategori, det gør vi. Beklædning. Og så har vi vores priser, og igen, fordi vi har varianter, så kan vi jo have forskellige priser på de enkelte farver, og derfor sætter vi ingen pris herinde. Til gengæld skal vi have nogle billeder på. Så jeg går ind og siger vælg, og så tager jeg og holder shift nede på mit tastatur, så kan jeg nemlig vælge flere på en gang, siger OK, og så kommer de alle sammen ind på en gang. De andre felter har vi gennemgået, da vi oprettede det enkelte produkt, så det springer jeg over i denne her omgang. Jeg siger gem, og nu når jeg har gemt, så kommer der et nyt faneblad frem heroppe, der hedder varianter. Og lad os prøve at gå ind på det. Det her det er en liste, en oversigt over de varianter, vi har på produktet. Og fordi jeg har zoomet lidt ind på mit vindue, så kan det være svært at se alle de ting, der står heroppe. Men man kan gå ind og skjule det, hvis man vil. Hvis der er noget af det, man ikke lige har behov for at se på, så kan man få lidt mere plads ved at skjule noget af det herinde. Lige nu der vil jeg ikke kunne gå ud og se på produktet. Hvis jeg siger se online og går ud og kigger på produktet, så får jeg en fejl, fordi at produktet har ikke nogen varianter. Vi har sat det op til at have varianter, men vi har ikke defineret nogen varianter. Så det gør vi nu. Og når jeg klikker på opret herinde, så kan jeg faktisk gå ind og vælge alle farverne på en gang. Lige nu holder jeg kontrol-knappen nede. Det er den, der hedder Command, hvis I sidder på en Mac. Beige, sort, grå, hvid. På den måde har jeg mulighed for at oprette dem alle sammen på en gang. Det betyder så, at de alle sammen får den samme pris og den samme vægt og sådan noget. Og det kan også godt være, at det er fint nok. Man kan gå ind og rette dem bagefter enkeltvis. Vi sætter en pris og en vægt. Og så kan vi sætte lagerantal. Lige nu ser jeg bare, at der skal være 10 af hver enkelt på lager. Og så siger jeg opret. Og vi gemmer produktet og går ud og ser online her. Og nu kan vi så se, at jeg har mulighed for at vælge farve her. Og der kan vi se de farveikoner, jeg har sat tidligere. Vi kan så også se, at billederne skifter ikke, når jeg vælger variant. De er hernede, jeg kan vælge de forskellige billeder. Men jeg vil godt have, at de skal skifte, når jeg vælger her. Så vi går lige tilbage igen til vores varianter, og så går vi ind og redigerer hver enkelt variant. Her har vi beige, det kan vi også se, der står i toppen, når vi går ind. Og så går jeg ned til billeder og sætter flueben ved den rigtige farve her. Så går jeg hen på den næste, kigger i toppen, der står sort. Jeg går ind og sætter flueben i sort. Så nu knytter jeg de her billeder til mine varianter. Grå der, og så en hvid som den sidste. Sådan der, gem. Og lad os prøve at gå ud og se produktet igen. Sort, grå, og så kan vi se, den skifter her. Så har vi opsat et produkt med varianter, og det er klar til at kunne blive lagt i kurven. Før vi kan lægge vores første ordre, så skal vi lige ind og kigge på fragtmetoderne i shoppen. Jeg går ind under indstillinger og fragt, og så kan vi se, at der allerede er oprettet en GLS pakkeshop her i demoen. Når vi klikker ind på den, så kan vi se, at vi har 3 overordnede faner: generelt, priser og tilgængelighed. Under generelt, der har vi vores titel, og så har vi en beskrivelse, og så kan vi vælge transportør. Og når vi har valgt en transportør som GLS Parcel Service, så forventer shoppen, at der er en integration med GLS. Det vil sige, at man har en aftale med GLS, og man får nogle pakkelabels sendt over til shoppen fra GLS. Hvis man bare vil håndtere fragten helt selv, så kan man også gøre det, så sætter man den til normal. Så pakker man sin forsendelse, skriver adresse på og afleverer den på posthuset med videre. Så man kan gøre det helt manuelt, hvis man vil, og så kan man også have en aftale med en speditør. Og der er altså flere muligheder her. Det er noget, I kan læse mere om i Elbuniverset. Hvis vi går ind under priser,
så kan vi se, at prisen den bliver beregnet på vægt. Fra 0 til 5 kilo 70 kroner, fra 5 til 10 kilo 90, og fra 10 til 20 kilo 140 kroner. Og det er sådan, man beregner fragten normalt i shoppen, men man kan godt ændre, når man opretter en ny fragtmetode, så kan man sige, at den skal være baseret på totalbeløb på ordren i stedet for, så det er også muligt. Man kan også have et fast fragtbeløb, så man ikke bruger noget beregning på vægt, og man kan også køre gratis fragt. Som vi kan se herovre, så har vi noget, der hedder gratis fragt, og der kan vi altså sige, jamen ved alt over 500 kroner, eller fra 500 kroner er der gratis fragt, så hvis jeg skriver 499,99, så vil der være gratis fragt fra 500 kroner op. Og der er også nogle andre indstillinger hernede af, som I kan læse mere om i Hjælpeuniverset. Hvis vi går ind under tilgængelighed, så har jeg mulighed for at styre, hvem skal have adgang til den her fragtmetode, hvilke postnumre, hvilke lande skal bruge den, og jeg har også mulighed for at låse en fragtmetode til et bestemt produkt. Og det vil man typisk gøre, hvis man har, det kan være, at man sælger et stort produkt, som skal sendes med fragtmand, som ikke kan leveres på andre måder end med en specialtransport, så kan man have en fragtmetode til det. Men de resterende produkter i shoppen kan have en anden fragtmetode, som ikke er låst. Så det er altså muligt at have flere fragtmetoder på én gang til de forskellige produkter. Ligesom med fragt, så skal vi sørge for, at vores betaling er sat op på shoppen, før vi kan modtage vores første ordre. Så vi går ind under indstillinger og betaling. Og her kan vi så se en liste over betalingsmetoder i shoppen. Den øverste heroppe, det er online betaling, det er alt med kortbetaling, mobile pay osv. Og den er sat op til OnPay som standard i shoppen. Og OnPay, det er vores eget system, og det er oplagt at vælge den løsning med webshoppen, fordi at vi kan supportere begge dele på samme tid. Men shoppen understøtter også andre betalingssystemer, så man er altså ikke bundet til at sætte den op med OnPay. Og det kan man se, når man klikker herind. Der er også nogle andre opsætningsmuligheder. I kan læse noget mere om det i Hjælpeuniverset. Der gennemgår vi også det praktiske omkring, hvordan får jeg egentlig sådan en indløsningsaftale til shoppen. Den første side, vi kigger på her, det er det tekniske, forbindelsen over til betalingssystemet. Og den nummer 2 side under kortopsætning, det er hvilke kortlogoer, der skal vises ude på shoppen. Og der er altså en hel liste hernede af. Som standard er shoppen sat op med de kortlogoer, der er mest brugt i Danmark. Scroller jeg ned, så kan vi også se, at vi har mulighed for at slå MobilePay til. Og det har jeg allerede gjort, da jeg forberedte demoen. Og vi har også Apple Pay og Google Pay hernede. Handler man med andre lande, så er der også en masse andre muligheder her. Man skal bare sørge for, at de kort, man har aktiveret herinde, de også er aktiveret på ens indløsningsaftale. Og indløsningsaftalen, det er altså en aftale, man har med f.eks. Nets eller Clearhouse, der findes også andre indløsere. Og det gør, at man får lov til at tage imod online betalinger. Det kan I læse noget mere om i Hjælpeuniverset. Men det er altså en aftale, man skal have. Og de går ind og kigger på jeres webshop, når I skal have aftalen. Se om den er sat op med de ting, de forventer. I har et CVR-nummer, vigtigt. Og så kan I altså lægge de oplysninger ind i OnPay, sådan at det kommer til at virke på shoppen. Nu skal vi prøve at lægge vores første ordre. Så jeg går op og klikker på Se din webshop, så jeg kommer ud på forsiden af vores webshop. Og hvis jeg scroller lidt ned, så kan vi se her, at det produkt, jeg oprettede først, der satte jeg et flueben i fokus forsiden, og derfor ligger produktet synligt på forsiden her. Det kan jeg putte i kurven, og så kan jeg gå til indkøbskurv enten med at klikke her, eller klikke op på kurvikonet. Når man står i kurven, så har man mulighed for at redigere den og indsætte en rabatkode med videre. Og vi kan også se, at jeg har fokuseret nogle andre produkter i indkøbskurven. Og det var også noget, vi gjorde i starten, da vi opsatte det første produkt. Så det kan I kigge nærmere på, hvis det er. I Hjælpeuniverset forklarer vi mere om, hvordan man kan relatere produkter til hinanden. Både i forbindelse med søgemaskineoptimering og også i forbindelse med generel opsætning af varer i shoppen. Jeg klikker på bestilling, og så ryger jeg over til tjek ud. Og så udfylder jeg ellers felterne på siden. Og nu er vi så kommet ned til der, hvor jeg skal vælge forsendelse, og der kan vi se, at GLS Pakkeshop er valgt. Og fordi Pakkeshop den er tilknyttet til en række pakkeshops ud fra det postnummer, jeg har skrevet ind i min adresse, så er det de postnumre, der kommer op her. Så jeg har skrevet 8000 Aarhus C i min adresse, og derfor finder den så en pakkeshop i nærheden. Det kunne lige så vel være en PostNord pakkeservice, der var vist her. Under betaling, der har vi valgt online betaling. Nederst, der skal vi acceptere handelsbetingelserne, og det er muligt at se handelsbetingelserne ved at klikke her. Så kommer de op i et overlay, så man kan scrolle ned igennem. Og det var de handelsbetingelser, vi så i starten, da vi talte om sider. Altså de handelsbetingelser, vi har lagt ind,
som I er velkommen til at bruge til jeres egen forretning. Godt. Vi accepterer handelsbetingelserne og siger godkend og betal. Og så kommer vi over i OnPay. Og jeg har allerede på forhånd sat vores logo op og adresseoplysninger i OnPay, men vi kan samtidig også se, at den er i testtilstand. Altså vi har ikke nogen indløsningsaftale, vi kan ikke tage imod rigtige penge, men vi kan tage imod matadorpenge, så at sige. Ind på OnPays hjemmeside, der kan man gå ind og hente nogle kortoplysninger, man kan bruge til at lave testbetalinger med. Jeg går ind i dokumentationen, og det jeg gør her, det kan I altså se inde i vores hjælpeunivers. Der er direkte links til det her, så I behøver ikke at huske alt det jeg gør her. Der er et link direkte til den her side. Hvis jeg vil have et Mastercard for eksempel, og betale med det, så kopierer jeg det ind for siden, sætter det ind, og så har jeg en fiktiv udløbsdato her. Den skal bare være højere end den dato, vi har nu, og et fiktivt kontrolnummer. Og så siger jeg gennemfør betaling. Og nu er betalingen så gennemført, og jeg kommer tilbage til shoppen, hvor der er en tak for ordren side. Og nu får jeg samtidig en ordrebekræftelse på min mail. Hvis vi går tilbage til administrationen under ordre, så kan vi se, at den nye ordre den er kommet ind. Vi kan se, at den har et ordrenummer. Den er betalt med kort. Betalingen afventer. Og så kan vi se, at der er en fragtmetode med GLS. Grunden til, at vores ordrenummer det er så højt, det er fordi, jeg har været inde og ændre det i indstillinger. Og det kan jeg lige vise jer, hvordan man gør. Indstillinger, webshop-indstillinger, ordre, og så kan man sætte næste ordrenummer her og næste fakturanummer. Og grunden til, at jeg har gjort det, det er for at få shoppen til at se lidt mere etableret ud, så der ikke står ordrenummer 1 eller 2. Og det er sådan set ligegyldigt, hvad nummeret det er. Det skal bare være fortløbende, så det er unikt for hver enkelt ordre og faktura. Så må man gerne sætte et ordrenummer ind her, og det er også derfor, de felter er tilgængelige, så man kan gøre det. Så det er et lille tip til, hvordan man kan få forretningen til at se lidt mere etableret ud, inden man går online. Så vi har en ordre liggende klar her. Nu er der 2 måder, vi kan ekspedere den på. Vi kan enten sætte flueben ud for den ordre eller de ordre, vi ønsker at ekspedere, og så kan vi klikke på masseopdatering. Og så har vi altså mulighed for at afsende alle ordre, sende en ordre-e-mail og sende en faktura og hæve pengene. Men vi kan også gå ind på den enkelte ordre, og det er typisk det, man vil gøre i starten, indtil man har lært shoppen at kende. Vi går ind på ordren, og så kan vi se her, at der er sendt en mail til kunden. Det er ordrebekræftelsen. Vi kan også se, at vi har mulighed for at ændre ordrestatus, og med det samme, man klikker på noget herinde, så ændrer det faktisk ordrestatus og sender en e-mail. Jeg kan godt slå fra, at den ikke automatisk skal sende en e-mail til kunden, men ordrestatus skifter automatisk, lige så snart jeg vælger den i listen her. Og så har vi vores betaling her. Vi kan annullere og gennemføre. Længere nede der har vi nogle flere detaljer omkring ordren, og så kan vi se vores produkter hernede og ordretotalen. Vi kan også se vores avance, som er udregnet på baggrund af den kostpris, vi satte ind tidligere. Så længe ordren den er åben, altså så længe den ikke er faktureret, så kan jeg gå ind og ændre i den. Jeg kan gå ind og give rabat på fragten, hvis jeg vil det. Jeg kan gå ind og tilføje flere produkter. Jeg skal bare være klar over, at hvis prisen bliver højere end det beløb, som kunden har godkendt på transaktionen, så kan jeg ikke hæve pengene. Kunden har kun godkendt de 469 kroner, altså kan jeg ikke sætte et højere beløb. Så skal jeg faktisk annullere det her beløb og sende et nyt betalingslink til kunden. Og det er en god idé at aftale det med kunden inden, hvis man gør det. Hvis vi er tilfreds med det hele her, vi er klar til at afsende vores ordre, jamen så kan vi hæve pengene og sætte ordrestatus til afsendt. Vi skal bare være klar over, at man må ikke hæve pengene, før varerne går ud af huset. Det vil sige, jeg må ikke bare hæve pengene og så vente nogle dage og så sende dem, når det passer mig. Jeg skal faktisk hæve pengene i det varerne, de forlader huset. Om det så er GLS eller PostNord, der kommer og henter det på jeres adresse, fordi I har en aftale, eller om det er den dag, I selv kører ud med det, så skal I først hæve pengene der. Ellers så kan man komme i problemer. Og nu kan vi se, fordi jeg har hævet pengene og afsendt ordren, så har jeg mulighed for at oprette en kreditnota her nede under delordre. Det kan I også læse noget mere om i hjælpeuniverset, men det er muligt at kreditere ordren igen, altså at tilbageføre penge, hvis der er behov for det. I toppen her, der har vi en pakkeseddel, og vi har også en ordreseddel. Hvis jeg klikker på en af de her, så kan vi se, at det logo, som vi satte ind tidligere i designet, det er kommet ind her. Og vi kan også generere en faktura til kunden. Hvis jeg siger bogfører med forfaldsdato 0 dage, det er betalt med kort online, og siger gem her, så bliver der oprettet en faktura, som jeg kan gå op og se her. Og det er det samme logo igen, vi satte ind under design tidligere. Hvis jeg klikker på knappen her,
så sender jeg fakturen til kunden. Alternativt, så kan jeg gå ud i ordreoversigten og gøre det via min masseopdatering. Hvis jeg vil se den ordre, jeg har afsendt, så skal jeg gå ind under afsendt i ordrestatus, så kan jeg se, at den er herinde. Vi kan også se, at der er et grønt flueben, og den står som afsendt. Hvis I har en aftale med PostNord, GLS eller et andet fragtfirma, så er måden, man håndterer det på, hvis det er integreret med shoppen her, det er, at man sætter flueben. Ligesom hvis vi vil lave masseopdatering, så kan man sætte flueben i ordrene igen, men så kan man klikke på det lille grønne plus herover for at klargøre ordren til eksport til deres system. Så vælger vi, hvilken speditør det skal sendes til. Man kan godt have flere på én gang jo. Så vælger vi GLS for eksempel. Havde jeg nu haft en aftale, så ville den spørge mig, om jeg var klar til at sende de og de ordre over til GLS. Og havde jeg så gjort det så lidt efter, så ville der komme en pakkelabel ind og ligge her som en pdf, og der vil også komme et tracking-nummer ind på ordren. Og det er lidt forskelligt mellem PostNord og GLS for eksempel og andre, om der kommer tracking-nummer ind her, eller om det bare bliver en sag mellem speditøren og kunden. Ved PostNord der går det via sms direkte til kunden, hvor ved GLS der har vi mulighed for også at få tracking-nummer ind og sende det sammen med mailsene her. Så er der lidt forskel på integrationerne. Men det beskriver vi i Hjælpeuniverset alt det her. Der kan I se noget mere om, hvordan I håndterer de her fragtlabels. For der kan man altså så oprette en hel masse fragtlabels på en gang, printe dem ud og klæbe dem på pakkerne. Det her det var en basis gennemgang af shoppen. Husk at besøge vores Hjælpeunivers, hvor I kan finde flere artikler om de ting, vi netop har snakket om. For eksempel søgemaskineoptimering, som jeg anbefaler, I kigger på, hvor vi har en video, der berører alle de grundlæggende ting omkring søgemaskineoptimering. Noget, der er så vigtigt, når man starter webshop. Tak fordi I så med.